I spillet har vi 2 angreb. Et let angreb, hvis man klikker venstreklik, som hurtigt slår. Og så har vi et charge-angreb, hvor man holder venstreklik nede. Charge-angrebet har 2 animationer. En, hvor sværdet bliver trukket tilbage, og en, hvor sværdet svinger fremad mod fjenden hårdt, når man slipper. Når man slår med sværdet, kommer der en whoosh-lyd, som er sværdet, der går gennem luften, som I selv har lavet. Og der kommer også et spor efter sværdet, som der viser, at den går igennem luften. I spillet har vi også en fjende, som man kan slå med sværdet. Hvis man rammer hende i armen, falder den af, og hvis man rammer hende i hovedet, falder det af. Når man rammer fjenden med sværdet, kommer der en splatlyd, som giver feedback, der siger, at du har ramt fjenden. Når man rammer fjenden, sprøjter der blod ud, og hvis man hugger enten hovedet eller armen af, så bliver det ved med at sprøjte blod ud af det sted, der er blevet hugget af. Vi har flere vigtige klasser. Den ene er main character-klassen, som styrer karakterens kamera og gør så, når man enten klikker eller holder venstreklik nede, så sker sværanimationerne. Vi har også brugt Unreal Engines Blueprint-funktion til at gøre, så når karakteren den går, så ryster kameraet, så det ligner, at der er viewbobbing. Weapon-klassen gør så sværdet, at den har en collider, så det er spillet V, når det er, at vi rammer fjenden med sværdet. Enemy-klassen styrer, at blod og lyd kommer, når det er, man rammer fjenden, og at hovedet eller armen falder af, hvis man rammer korrekt. Vi bruger også Unreal Engines Blueprint med vores enemy-funktion. Her gør vi, så hoved og arme bliver spawnet og gemt, hvis det er, at de bliver skåret af, og så sørger det også for, at blodeffekten og splatlyden kommer frem.